Søn og Poul, Søn og Palle, Søn og Pil, tog ud en dejlig sommernat i posemandens bil. Bilen havde ingen hjul og heller ingen rat, men det var også lige fedt, for det var nemlig nat. Skoven var en sølle skov, for der var ingen træer, men det var lige fedt med det, for det var dejligt vejr. Peter, Søn og Poul, Søn og Palle,